Det var bare helt uden for enhver sammenligning. Det er noget af det allerbedste, jeg nogensinde har set. Lazarus på Aarhus Teater, som også kommer til Det Kongelige Teater i København på et tidspunkt. David Bowies historie og alle hans sange. Og de fantastiske skuespillere. Jeg er virkelig glad for Jakob Madsen Kvols. Ikke bare, at han synger fantastisk, men hele hans skuespiller, han har karakteret, det er så fint og flot, og han sætter den der karakter virkelig frem for os alle sammen, så vi kan mærke ham. Manden, som længes væk, længes et eller andet sted til en anden planet, eller måske til døden. Der er ikke mere tilbage, ikke også? Jakob bliver pint og plaget af tankerne om fortiden. Han gemmer sig i sin lejlighed og drikker lige lidt for meget gin, ikke? Og i den der tilstand, så får han besøg af minderne. Al den kærlighed, han har oplevet, og det martrer ham. Det er som om, han ikke kan dø. Han er fanget, ikke? Også, han har en personlig assistent, Sofia Nolsø, som kommer og pusler lidt om ham, men han har egentlig bare lyst til, at hun skal skride, ikke også? Fordi han er så forbundet med den der dødsproces og skulle sige farvel til verden. Der er mange David Bowie-sange. Jeg ved ikke, om du kan lide Bowie. Jeg synes altid, han har været lidt speciel, men at se dem på scenen på Aarhus Teater i den scenografi, som Christian Albrechtsen og Mathias Hersland har lavet, det er fantastisk. Det bliver så visuelt. Jeg har aldrig set så flotte billeder. Der er ting, der falder ned fra loftet, og det er nogle rammer, for eksempel. Ikke? Også, sådan, du ved, man har en eller anden ramme hængende på væggen med et eller andet minde om den gang man var lykkelig, eller sin første kone, eller sin første mand, ikke? Det spiller rigtig godt ind i historien om at give slip på døden. Give slip på livet, ikke også? Der er nogle steder, hvor der er noget lys, der falder ned fra loftet og spiller op mod himlen. Du må altså se det selv. Det er bare fantastisk flot scenografi. Sangene, vi var udenfor i pausen, og der kom et par og sagde, er det værd at høre, ikke også? Og det var sådan, ja for fanden der, ikke også? Men det var nogen, som virkelig kendte det ved Bowie, og de var bange for at gå ind og se den her forestilling, fordi de tænkte, jamen det kan de nok ikke finde ud af, men det kan de faktisk godt finde ud af. Simon Matthew synger super godt, Sarah Victoria Bjerregaard, wow, det er så dejligt, og også Sofia Nolsø, den der dybe stemme, hun har, de synger så dejligt, og så super god musik live, dygtige musikere, ikke også? Men om du nu kan lide Bowie eller ej, så i hvert fald så kan du lide kærligheden, ikke også? Du kan lide den der tanke om, hvad er livets mening, og skal man virkelig dø en dag, ikke også? Og det er så det handler om, det skal vi nok. Og der er altså noget det er som om, altså kunsten er ligesom, Bowie vil gerne, eller den her karakter vil gerne væk fra verden, han vil gerne dø, han vil gerne tilbage til stjernerne, men i Lazarus, der er det sgu lige den anden vej rundt, og der er landet et rumskib. Det er sådan en international kunst, som er landet i Danmark med Lazarus. Det er uden for enhver kategori det bedste, jeg har set på Aarhus Teater nogensinde. Og det der part, de var bekymrede, men det er der ingen grund til. Det er virkelig lækker musik. Det er så flot scenografi, og det er så rørende. For det er det, det handler om. Det er den der kærlighed. Det er den kærlighed, som slår os ihjel. Og manden der, Jakob Madsen Kvols der, som spiller Thomas Newton, han kan ikke dø. Der er noget kærlighed, der er nødvendigt for, at vi skal dø, og han gennemlever meget af sit liv. Det er rørende, og du kan høre, at jeg er lidt ude at skide, fordi det er svært at fortælle om den forestilling. Men stort tillykke, og Henrik Christensen, instruktøren, jeg synes, han har gjort et fantastisk godt arbejde. Der er virkelig
fuld knald på, og det er storslået, og så helt vildt følsomt. Der er en scene, hvor Thomas Newton, vores hovedperson, på en eller anden måde er nødt til at dræbe sådan et fortidsspøgelse, en erindring om et barn, som er død, og som flakker rundt, og som ikke kan dø, og som sådan beder ham om, vil du ikke godt hjælpe mig, ikke også? Du vil gerne flygte ud til stjernerne, men jeg har i rigtig mange år ligget i jorden og kunne ikke rigtig dø. Jeg har brug for, at nogen hjælper mig med at dø. Og Simon Matthew, som spiller Valentine, som har noget med kærlighed at gøre, kom og listede med den der kniv, så Jacob Madsen Kvolds kan dræbe det der unge menneske der, og hele salen holder bare ved, og der er ikke nogen af os, der kan lide at se på det, hvis det er helt forfærdeligt. Og det er så tragisk, ikke også, at døden bliver udløst af vores kærlighed, at det er kærligheden, der er nødvendig for, at vi kan dø, og så dræber han hende, og musikken stopper, og der er ikke ret mange, der klapper, det kan jeg godt sige dig. Vi klapper ikke ret meget, vi er så chokerede, ikke også? Men heldigvis, den unge pige der, hun er alligevel ikke helt død, så huha, vi overlever alle sammen, ikke også? Men hovedpersonen har det svært stadigvæk i sin dødsproces der. Al den kærlighed, som martrer os, og som til sidst vil slå os ihjel. Jeg vil ikke afsløre afslutningen på den her musical eller musikteater. Jeg ved, det er ikke sådan en traditionel musical med hey ho, evigt godt og godt. Men det er en blanding af musik og teater, og det er fantastisk. Jeg vil ikke afsløre afslutningen. Kom ind og se den. Jeg garanterer, at du har aldrig set noget så flot, og så medrivende, og så følsomt og berørende som Lazarus. Gå ind og se den, ikke også? 6 stjerner skal den jo have, men det giver sgu altså ikke nogen mening. Det gør det bare ikke, fordi det er, jamen, det er en helt anden karakterskala. Men nu får den 6 stjerner, ikke også? Du vil forstå den, når du har set det, ikke? Nu har jeg snakket alt for meget. Kan du have det godt? Mit navn er Arne Bjørn Happy, og det var en fantastisk forestilling.